Jeg tager til København den her gang for at besøge det nummers UK'er. Jeg skal love for at have gang i den. Det er en stor by. Det nummers UK'er, det er Malou. Hun er virkelig rar at være sammen med, og hun er modig. Det er nogle af de ord, jeg har fået som årsag til, at hun skulle være det nummers UK'er. Så lad os gå ind og besøge hende. Kom med mig. Ind. Tak. Har du Malou hjemme? Ja, hun er her. Hold da op. Det er da fantastisk. Kommer du ud og siger hej, Malou? Hej med jer. Hej Malou. Hej. Vi sidder lige og spiser. Hej, hvor hyggeligt. Så er det jo godt at være hjemme. Ja, hvad kan jeg gøre for dig? Jamen, hvad kan du gøre for mig? Ja, du har kameraet med i dag. Du er blevet valgt til at være næste nummers UK'er. For Ja. du er så rar at være sammen med. Nå, hvad betyder det? Det betyder, at nogen har peget på dig og sagt, hende kan vi godt lide. Dejligt. Hun gør noget særligt for ungdomskredsen. Om ikke andet i hvert fald mindst med sin tilstedeværelse. Og der er blevet nævnt ord som modig. Ja. Skeptisk først, men siden alt vindende. Ja. Det er nogle af de ord, jeg har fået. Og generelt er rigtig rart mennesker at være sammen med. Så der er lidt chokolade, fordi at alkohol, det var ikke sagen til, jeg ved. Hvad skal du give det til mig? Og så er der lige en lille blomst. Hej, tak. Så. Jamen dejligt. Og lige midt i maden. Ja. Hvor er det heldigt. Det er sådan, jeg har spist. Men, Ja. Og så er der også... nej, det er godt. Jeg har lige huset smulet op på den anden side på kvisten. Nu er det kaninen i. Det er kaninen. Hej du. Hej alle sammen. Tak for nomineringen. Det var jo noget af en overraskelse. Den er jeg selvfølgelig utrolig glad for. Nu har jeg jo været en del af UK's arrangementer et par år. Og det har været rigtig berigende for mig. Inden da følte jeg mig lidt alene med mit handicap. Det var lidt svært at ikke kende andre unge, som havde nogle af de samme udfordringer i livet. Så det har været rigtig, rigtig dejligt at møde jer alle sammen. Og jeg ser frem til at se jer til nogle flere UK's arrangementer i fremtiden. God sommer. Det var det. Det var Malou. Hun blev glad, hun blev overrasket. Og det er jo dejligt. Hvis du nu kender en, som fortjener at blive næste nummers UK'er, en, der har gjort noget godt for UK, eller har en spændende historie, eller bare er rigtig, rigtig rart menneske og medlem af UK, så send en e-mail til den her adresse, hvor du nominerer vedkommende. Gerne med så mange oplysninger som overhovedet muligt, så er det jo nemmere at finde vedkommende og lave en lille prank måske. Man ved jo aldrig. Så sæt i gang.